Så byder vi velkommen til start nummer 5 med Hilde Broberg Lind og Camilla Lillemor. Vi vil start nummer 6, Alberte Gravesen Jensen og Vindia Starlight for at holde klar. Resultatet for Anne-Sophie Christensen. Hun fik af dommerne karakteren 8,25. Hun red en fejlfri runde her i finalen, men havde 0,5 fejl med sig fra tidligere eftermiddager. Det samlede resultat er så for Anne-Sophie Christensen er 7,75. Ekvipagen vi har på banen er Mathilde Broberg Lind. Hun kommer til finalen med 0,5 fejl. Hun er 11 år gammel og rider på en 16 år gammel pony. Hun har haft i 2 måneder, og hun har allerede 6 fejlfri runder i LB og en 4. plads i Fuldstjernen. Trænerne Thomas Sandsgaard, og det er den bedste træner, man kan ønske sig. Hun drømmer om at komme med til DM, og sponsorerne er Bedste Henry og Rup og Par. Yvonne? Nej, det vidste jeg jo ikke. Du er, ja... Kender du ikke det, at man har sådan nogle mikro med sin glæde og hun var ens på historien. Ekvipagen opnår at stige karakteren 8. Det var selvfølgelig en lille smule dyrt her på den sidste halve uge, hvor du ikke lige får rettet galoppen og får den i balance. Det var godt forsøgt i nogle af tingene af dine hænder. Ja, tak for det. Så har du fået næste ekvipage på banen. Start nummer 6, Alberte Gravesen